Jo alle sammen, det er Hammond her, og i dag så er det min fødselsdag, og jeg for det. Jeg har lige været i bad, så jeg vil lige hurtigt lave den her video, hvor jeg forklarer, hvad jeg skal lave i løbet af dagen. Da det er min fødselsdag, så havde jeg inviteret mig selv til en opera, slash koncert, slash visualisering ting med Hatsune Miku. Og det bliver ikke sådan 3D ting, hvor at Hatsune Miku her, hun ligesom danser rundt og sådan noget der. Det er mere en form for opera, hvor at hun kommer til at blive visualiseret i en video, og så er det, der kommer musik, og der kommer til at være sådan meget filosofiske ting i det. Det synes jeg er interessant. Jeg har ikke været med til sådan noget før, så det er interessant at se, hvordan det kommer til at foregå. Derudover, så skulle jeg også til Gamescope igen jo, fordi jeg er frivillig der. I kan faktisk se min t-shirt forhåbentlig, hvordan den ser ud, fordi jeg hjælper derovre. Og så. Og derudover, så skal jeg derovre, over i Aarhus, festival uge ting, hvor det kommer sådan noget japansk tema, og det er jeg rigtig interesseret i nemlig. Og hertil, der er det, jeg blev bedt om at cosplay Kamina, eller bare en cosplay et eller andet, fordi jeg skulle være en form for dekoration for det. Så I kan se her, det er parykken lige her. Det er meningen, at jeg skal cosplay Kamina fra Tengen Toppan Gurren Lagann. Hvis I ikke kender til den, så kan I prøve at google det, eller så kommer der et billede her lige om lidt. Og derudover, så kommer det til at blive meget, meget hektisk. Så forhåbentlig kommer jeg til at overleve den her dag her, fordi i morgen, der bliver det endnu mere hektisk. Så yes, lad os gå videre. Hvordan synes du om spillet? Jeg synes du om spillet? I har prøvet den? Det er sjovt, det er svært. Ja? Jeg kan prøve at tage en køretur med den. Er du optaget imens? Det kan jeg godt. Bare, du behøver ikke trykke på noget, den optager den. Okay. Skal jeg bare opse dig eller skærmen? Ja, det må du gerne. Bare begge ting, hvis du bare sådan rundt med den. Ja, okay. Bare klar, drenge. Fuck. What? It's right here. No. No. Fuck. Hey. Oh. Dårlig reaktion. Jeg gider ikke mere. Den reagerer dårlig. Ja, tak for det. Nu bliver jeg YouTube famous. Den bedste teknik indtil videre har virket med pegefinger, så sådan man dobbelt tapper på hver. Ja, det er sådan. Så. Ja. Kan I lige forklare, hvad I hvad har for nogle spil, I laver, og hvad med jer? Jamen, vi er jo stonehenster. Vi kan godt lide at lave space-spil og hyggelige-spil og sådan lidt af hvert. Men lige nu så arbejder vi på Just in Space, som er en lille slags endless survival-spil, hvor det handler om at hoppe fra planet til planet og ikke blive slugt af det sorte hul. Og ja, så har vi gørt det, når man er i gang hjemme. Det er sådan en lille mobilplatform, vi arbejder. Og det er jeres primære mål, eller hvad, at lave kun mobilplatform, eller laver I også PC-spil? Nej, bestemt ikke. Vi har haft mange forskellige ting i gang. Vi har haft mange af de der projekter, der endte med at være enten Kjellig Darlings, eller lægge dem på hylden og sådan noget der. Okay. Så i øjeblikket så arbejder vi for det her spil, men vil du sagtens gå over på computerspil også. Og fedt nok. Det er der, du ligger. Nej, lige nu. Spillet er et 4-player kort, og der er fire klasser. Fire forskellige klasser. Og det er jo, hvorfor kaster du over, hver anden klasser på én gang? Spiller vi alle klasserne på én gang. Så det er lidt... Okay. Man har alle 2 på én gang. Nej, jeg har aldrig prøvet det før.
Men hvad så, er det wave-baseret i secluded area, eller? Ja, okay. Du skal igennem nogle rum, eller du skal stå et sted og huske forskellige steder, og så kommer der wave. Det er lidt for det. Lige nu så er det dag 2 det her. Der er kommet en del flere folk faktisk. Man kan nok ikke se det, men der er kommet en del flere folk, og der kommer også helt vildt mange mennesker lige pludselig. Hej! Hey. Og man kan se, der er en hel masse mennesker derover. Men umiddelbart så kommer det til i hvert fald at se fedt ud af det her. Det du ser her. Mm? Det er et spil, der hedder Quantum Moves. Det er et, jeg har været med til at udvikle, som projektet derovre, af Borges Universitet. Det repræsenterer sådan set kvantecomputeren, vi har stående på universitetet. Det, man ser her, det er et atom, der er fanget i et lasergitter, hvor det her det er selve energipotentialet for det laser, man arbejder med. Og det her det er normalfordelingen af positionen af atomet. Så en måde, man kan manipulere det her atom her, man kan sige, målet det er at flytte atomet fra den her position over til en ny position. Og det skal vi gerne gøre så hurtigt som muligt, og så stabilt som muligt. Lige snart du begynder at manipulere med det her laserpotentiale, jamen så flytter du rundt på atomet også. Og tricket er at flytte det over, og man kan se, lige så snart man bevæger rundt på det, jamen så begynder det at skulpe, hvis man kan sige det sådan. Det vil sige, at jo mere det skulper rundt, desto mindre sikre er vi på, hvor det rent set befinder sig henne. Så se nu her, der er det stort set umuligt at vide, hvor det egentlig befinder sig. Så det vil ikke føre til nogen gode løsninger. For os og så videre. Så trækker jeg og enten at køre det så stabilt som muligt hen, og kunne levere det. Det skulle gerne give en ganske mærkelig løsning. Det er så ikke nok til at slå en af fysikerne, Mads, der arbejder på det. Han spiller der også lidt for mange gange. Men man kan også, hvis man er utrolig dygtig, jamen, så kan du vælge at bevæge det hurtigt, og faktisk formå at fange det. Det kan jeg så ikke lige gøre her. Det er der nogen andre, der er bedre til. Mm. Men at formå at fange det igen, og det er også en ret interessant løsning. Og der er altså en række baner, vi har lavet. En af dem her, der kan jeg sige, den har jeg ikke haft succes med. Men den er ret interessant også, fordi det er faktisk en superposition af atomet. Mm. Så reelt set befinder det sig begge steder på en gang. Og der er trækket her så, eller ikke trækket, men i hvert fald målet, det er også at kunne få, samlet den her. Og så, nu kommer jeg til at aflevere med. Kunne få samlet det. Så vi med en større sandsynlighed kan sige, hvor det egentlig befinder sig. Så det er sådan, det er okay. Ja. Så hvem er I, og hvad for noget laver I her? Vi er Noisy Neighbors, og vi laver et stop-motion-spil til børn. Så vi sidder og bygger små, fine figurer og kulisser og sådan. Og så bliver de taget billeder af og sat ind i vores spil. Okay, hvordan foregår det så? Altså, er det sådan, hvor er de scanner den ind på en eller anden måde, eller hvordan? Indtil videre er det rent billeder, og så bliver det sat ind i miljøet, men vi har overvejet, om vi ikke skal få fat i 3D-scanner og scanne det, om det kan gøre det lettere for os. Ja, ja. Vi er stadigvæk i udviklingsfasen. Vi har lavet en lille prototype, men glæder os til at komme i gang med noget, der er større. Okay. Vi starter en Kickstarter her på torsdag. Okay. Så vi håber, at der bliver interesse, og vi kan få lov til at fortsætte det projekt. Jeg tænker, hvad er så formålet med at lave de her spil her til børn? Det skal være et læringsspil, der er lidt mere lækkert og lidt mere spændende end de fleste læringsspil, der ellers er. De fleste læringsspil er sådan enten lidt tørre, eller også meget lækre og meget lidt læring. Det er sådan, vi vil gerne ramme begge dele, hvis vi kan. Og vi har et pædagogisk team, som vi snakker med for at finde ud af, om vores læringsspil er gode nok, og om vi kan fange børn og det hele. Ja, okay. Vi arbejder hårdt for at finde noget spændende. Det lyder godt. Ja, tak for det. Selv tak. Så kan man se her, hvordan det ser ud, den måde, de modellerer det på. Det der nok en slice, når vi tager ud. Skal vi lave det lag den her, eller skal vi lave det lag den her? Det var det, sgu flip, jeg lige havde vist jer før. Just in space. Og hvad var det herovre? Nå, det var det, de hedder. Forest Beyond. Og det der, det havde jeg vist. Så hvad der ellers? Vi kan lige prøve at tage hernede af, hvad der er hernede. Det var det der Duck Hunt-agtige noget. Lad os se her. Der er vist et kortspil hernede.
Hvad er det her? Hej! Er det Jørgen, hvis optager? Ja. Kan I forklare mig, hvad I laver her? Jamen, det vi ser her, det er træet med hjørnet, som vi har fået sat op. Jamen, vi fortæller lidt om, hvad træet er, og hvad man kan bruge til, og hvad det bliver brugt til i dag, både i privat og i industrien. Men vi har også verdens andre gadgets og teknologier, hvor vi ligesom fortæller om, hvad er den nye teknologi på markedet, og hvad kommer inden for den nærmeste fremtid, og så videre. Vi har blandt andet nogle helt nye magneter, som har programmeret magnetfelt, som simpelthen, man ved ikke rigtig, hvem skal bruge det til nu, men det er der. Man kunne bruge det til tog måske. Altså, det er der nogen, der spekulerer lidt i, og NASA har også taget teknologien til sig. Så der er nogle interessante aspekter. Ja, okay. Der er noget med noget hjernebølger, både til at læse hjernebølger, men også til at skrive hjernebølger, som også er lidt interessant. Så har vi selvfølgelig taget VR med. Vi har to stationer med virtual reality, hvor vi lader folk prøve det simpelthen, og vi forklarer lidt om, hvordan kan man bruge det, både til spil selvfølgelig. Vi er jo på en spilfestival, eller spilkonkurrence, og også ude i den virkelige verden til virksomheder, og hvordan de bruger det. Ja, okay. Ja, tak for det. Oh, no, you have to make it. Skal vi se her. Vi er ude ved havnen. Hvem er I, og hvad for nogle spil laver I? Ja, vi er Flag Entertainment, hedder vi. Vi laver både underholdning og lige nu kører vi nogle vi har Cannonball Crew herovre, hvor det er et projekt, vi laver sammen med Museum Springeren, Maritime Oplevelsescenter, der ligger her i Aalborg. Ideen er, at det er et Museum Exploration Game, hvor vi har et spil i spillet nærmest. Så det her spil, det er en app, du installerer på din telefon, og så går du rundt på museet for at finde nogle forskellige clues og sådan nogle ting, skattekort eller hvad det nu er, ikke? Og så de hjælper så videre i spillet, og så når du så har gennemført, det er sådan sekventielt, så du der, altså du tager et skattekort, så kommer der en bane fra Cannonball Crew herover, hvor du møder en eller anden grøn pirat, som det kan være Anybody, Blackbeard eller Sir Francis Drake, eller sådan noget. Og så når du så klarer den, så får du nyt clue, og så kommer du så op indtil du kommer til det her super secret ting. Spoiler alert. Vores tekniske Gandalf to gange i spillet, så nu er det faktisk prøve at se det. Det skal være rigtigt, det her. Okay, du gør man lige ved, jeg uploader det der, så er der bare bim, bada, så kører det på vores Instagram. Okay, super. Vi der her. Nu bliver det klippet. Sådan. Og vi har siddet her til synlæden af en intelligent fyr. Så er vi i Aarhus Musikcenteret, eller Musikhuset hedder det. Og her er der nogle fisk. Random. Men ja, det er mega stort det her. Det ser faktisk rimelig stort ud. Og jeg kan lige se, at jeg har sådan en mikro heroppe faktisk. Jeg så også nogle cosplayers og sådan noget. Og det var meningen af det, som jeg sagde før. Det var, at jeg skulle selv cosplay en karakter, så forhåbentlig kan jeg tage et billede eller optage eller et eller andet. Det skal nok blive sjovt i hvert fald. Og så skal jeg finde Comic Express. Så forhåbentlig kan jeg finde dem også. Man kan se, at Miku er der. Og hun er næsten på højde med mig faktisk, kan man se. Og man kan se noget af det lige der. Jeg kan ikke se det så meget. Jo, der. Det er for det, jeg kommer til at se. Det var meningen, der skulle være Aarhus Festuge. Og det var meningen, der skulle være et eller andet til japansk tema. Jeg ved ikke helt lige, hvor det er henne. Jeg kan ikke lige se det i hvert fald. Men jeg kan se en Hatsune Miku lige der. Lige der Hatsune Miku kostume. Så nu må vi lige prøve at se, ellers om jeg kan finde andre cosplayers. Der er der ingen af, men kan man se det egentlig? Man kan også se det deroppe, sådan en kæmpe plakat med det. Og
Det er fandme varmt, jeg burde bade faktisk. Jeg ved ikke. Jo, der er nogen, der bader faktisk. Så det er sgu da fedt, det her. Nå, nu må vi lige prøve at se, om jeg kan finde de andre. Holy shit, der er folk der. Man kan se faktisk Aros lige der. Der er sådan en metalhelikopter med, hvad for the fuck, en haj eller val helikopter ting. Okay, what the hell? Man vil høre om, nu har jeg set operaet, så hvad synes I om det? Det var mega fedt. Ja. Vi vidste ikke helt, hvad vi gik ind til. Vi havde i hvert fald ikke regnet med det, men det var virkelig, virkelig fedt. Det var meget sådan sense oplevelse. Ja. Mm. Vi har begge to set Jokeløg virkelig lang tid. Ja. Og det her, det var bare en anden oplevelse. Og ligesom at komme igennem den her fjerde mur. Så I kender godt til Vokaloid, så sådan noget i forvejen? Ja, vi har nok været fan. Ja. Ja, ja. Jo. Ja, okay. Det er sindssygt. Hvad? Nu er der sådan meget budskaber i den video der, eller opera, hvad man skal kalde det. Har I nogle sådan umiddelbare tanker om, hvad det skulle handle om? Altså udover det med, at der blev snakket om, at hvad om Miku, hun dør, hvad sker der så-agtigt? Men har I nogle andre tanker måske bag det? Vi snakkede meget om, det var sådan den fjerde væg, der lidt blev nedbrudt. Mm-hmm. At det handlede lidt om, hvad der måske lidt sådan forhold mellem Miku, som egentlig ikke er en rigtig person, og så fanvæg. Ja.
Men også bare det her med, er hun egentlig, er hun maskine, eller er hun egentlig sådan noget menneske? Fordi det er jo fans, der går ind og laver hele sangen. Ja. Okay, fint nok. Ja, tak for det. Sådan der. Nu har jeg lige set den her mikroopera her, så hvad synes I om den? Dårligt skrald. Mm-hmm. Det var så skrald. Har I nogen grund til det? Altså, hvorfor synes I, det var skrald? Det var utroligt alternativt, og det kan jeg virkelig respektere. Men nu skal ligesom prøve det alternativt også godt, du ved. Det her, det var direkte kedeligt at se på. Man sidder der i rigtig, rigtig lang tid og hører det samme beat, det samme underlige lyde frem på det samme ord igen og igen. Det samme ord igen og igen. Virkelig mediocre animation. Altså, vi hørte også, at første gang, da det hed premiere herinde, så var vores musik. Der kom alle mulige vigtige politikere ind for at se det, så videre, så videre. Og jeg er ret ked af, at Pokaloids ansigt kom mod Danmark, og politikernes, og i hele taget en hel masse menneskers mening om Pokaloid, de blev rigtig, rigtig meget farvet af den her koncert. Og det var overhovedet ikke... Det havde ikke Vocaloid følelse i sig overhovedet. Når man går ind på YouTube og ser en masse populære koncerter eller sange eller sådan noget, så er det en helt anden følelse, man sidder på. Ja. Altså, når man ser det her, ikke? Jeg føler allerede, at den generelle mening om anime community i Danmark, det er ret lav. Folk ser ret meget ned på anime-nørder, på Weebus eller Rotomus, eller hvad man skal kalde det. Og den her koncert, den gør det på ingen måde bedre. Okay. Umiddelbart, jamen det giver faktisk rigtig god mening, fordi jeg har også den holdning med, at det kan man godt måske ikke kaste det forkert lys til Miku. Men nu ved jeg ikke, om I kender til de der 3D-koncerter, der er med Miku. Jo, det gør vi. Synes I, det var bedre at have det med i stedet for det her, måske? Det ville have været meget bedre. Det var det, vi var kommet og havde regnet med at se. Nå, okay. Okay, jamen, ja. Så selvfølgelig, det er jo noget meget, meget anderledes, end vi havde regnet med. Men stadigvæk, som jeg sagde, noget alternativt er altid i orden. Men noget, der er så alternativt, og så er så trash. Det er ikke, hvad vi havde regnet med. Har du noget at sige? Jo, virkelig dårlig animation, og det samme igen og igen. Ja. Som man slet ikke engang kendte, der var puttet ind i det, og man tænkte bare, at der kom det. Og det er sådan en form for opsummering, kunne jeg formode. Ja, man sad bare kede sig. Ja. Men tak for noget her. Tak for jeres holdning. Tusind tak. Vi elsker Vocaloid, men det her, det ikke lige os. Nej, okay. Tak for det. Så er det bare sådan, see me rolling. Ja. Godt, så god. See me rolling, hating, trying to catch me riding, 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 trying to catch me riding. Wow! Så er det endelig blevet færdigt med min fødselsdag. Klokken er lidt over 1. Og hvad nu det hedder, jeg har lige været til den her mikroopera sted, og nu har jeg set nogle clips. Jeg ville så meget gerne have optaget mere, men problemet var, at for det første var mine briller væk i bilen, og jeg kunne slet ikke finde, når det var sådan meget forvirrende for mig, og jeg havde solbriller på, og sådan virkelig irriterende. Men det fedeste var helt klart mikrokoncerten. I kunne nok høre, hvordan folk, hvad de synes om det, og jeg vil sige, at det er ikke for en alder end hver. Jeg så Bertel Haarder derovre, og det er sådan lidt, at man tænker, hvad vil Bertel Haarder tænke om sådan en anime, eller opera, visualisering, og det er jo ikke en opera som sådan, jeg vil kalde det musikvideo faktisk. Og ja, jeg ved ikke, jeg synes bare, at den her, den her fødselsdag her var virkelig fedt, fordi at normalvis, så er der ikke folk, der vil give mig en billet til sådan en koncert der. Der er ikke folk, der vil sige, jamen, værsgo, jeg har en gave til dig på den her måde her. Og det er derfor, at jeg personligt selv går efter gaverne. Det eneste, jeg går efter nu, det er, at folk selvfølgelig giver mig penge til fødselsdagene, så jeg kan bruge dem på sådan noget som det her. Jeg brugte jo ikke penge på selve koncert til den her opera her, men jeg brugte pengene på parkeringspladsen. Jeg betalte 155 kroner til det, så. Men i hvert fald, uanset hvad, så har det været en virkelig fed fødselsdag. Jeg er virkelig glad for, at jeg har taget den her beslutning, i stedet for at tage til Gamescope Awardshowet. Fordi det her, mikrooperaen her, to gange i dag, den her dag her, og jeg synes bare, at man virkelig skulle have set det. Det er ikke for alder enhver. Hvis man er til sådan noget lidt mere filosofiske, eksistentielle ting omkring Miku, så er det interessant at se. Det er ikke en 3D-koncert, og det var det heller ikke det, man skal forvente af det.
personligt i hvert fald. Jeg fandt ud af senere, at ikke nu, men da jeg undersøgte omkring det her, at det her, det er mere omkring en form for visualiseringsopera slash musikvideo. Og det synes jeg var mega fedt lavet. Jeg tilfreds med det. Jeg har taget billeder. Folk har taget billeder af mig. Jeg sidder i cosplay. Og forhåbentlig, for så meget forhåbentlig, at folk har taget billeder af mig, som jeg kan bruge, som I kan se her på den her video her. Ellers så vil jeg sige, jeg vil sige rigtig mange tak, fordi I har set mig igennem de her videoer her. Og op til nu, så er jeg jo blevet 25 år. Og jeg tror, jeg har lavet videoer i cirka 6 år nu. Og jeg er bare glad for, at I har set min video op til nu. Så ja. Nå, lige en hurtig sidste ting. Det var, at jeg vil gerne lige sige tak til alle jer, som jeg var derovre og snakke med. Jeg snakkede med random folk, og det er virkelig fedt at se faktisk, at de er glade for at se mit cosplay. Fordi jeg tænker egentlig, at mit cosplay det er virkelig grimt lavet. Men alligevel så folk har komplimenteret det. De har sagt, at det ser godt ud, det er fedt nok. Og det fedeste af alt, det er, at de genkender min karakter. Det er sådan, jeg har været til de forskellige conventions, og der tænker jeg hele tiden sådan, like, ved du ikke, hvem jeg er? Agtigt. Og de siger sådan, nej, jeg kender ikke til serien Gurren Lagann. Og det er sådan lidt, surt. Og det er jo conventions, hvor alle burde jo have sådan umiddelbart set anime og manga, men så ser man folk sådan generelt random og kommer over til mig og siger, hey, du er ham der fra Gurren Lagann, og man står der og tænker, wow, det er sgu da fedt set. Og det er jeg kun glad for at snakke med jer folk derude. Jeg vil sige i hvert fald også tak, fordi jeg måtte kramme og snakke med og tage billeder af og filme selvfølgelig. Så yes, igen, tak for det, og jeg håber, I vil se mine andre videoer. Hej hej. Peace!